Mission Konstantin. Det er resultatet af mit arbejde med at gamificere 8 måneders konfirmandundervisning. Jeg har igennem en længere årrække brugt det samme materiale til mine konfirmander. Et materiale, som jeg selv skrev og designede dengang, da jeg begyndte som præst. Dette projekt, Mission Konstantin, det er resultatet af en total omskrivning af det materiale. En omformning af min undervisning, så den består af et spil og en leg, som strækker sig over samtlige 8 måneder. Så velkommen til en gennemgang af Mission Konstantin. Lad os begynde med det, som for mig er allervigtigst, nemlig historien. Det krævede en del hovedbrud at finde den helt rigtige historie. Det endte med, da jeg sad og så en dokumentar om Romerrigets kejsere, at valget faldt på historien om kejser Konstantin. Den første kejser, som tillod kristendommen, og den kejser, der fik et særligt syn af Kristi kors, og hørte ordene, ved dette tegn skal du sejre. Det gode ved kejser Konstantins historie, det er, at den i sig selv indeholder en udforskning af, hvad kristendommen dog er for en størrelse. Og den indeholder noget lige så vigtigt, nemlig en række afgørende begivenheder, en række afgørende årstal. Begivenheder og årstal, som jeg så har bygget hele konfirmandundervisningen op omkring. Og derfor så begynder undervisningen simpelthen med året 306, hvor Konstantin overtager magten. Nogle uger senere i forløbet, der befinder vi os i året 312, hvor Konstantin får et syn af Kristi kors. Lidt senere befinder vi os i året 325, hvor Konstantin indkalder til Nikæa-koncilet, og hvor det jo så er naturligt at undervise om treenigheden og introducere dem for den nikænske trosbekendelse. Historien om kejser Konstantin indeholder simpelthen en fantastisk mulighed for at udforske kristendommen, og den indeholder datoer og begivenheder, som passer perfekt til at introducere nye emner sådan lidt efter lidt. Det, som du ser her nu, det er et klip fra den første del af historien. Jeg valgte at producere 3 film, som introducerer de 3 vigtigste kapitler for konfirmanderne. I det her klip, der er det fra den første film, som introducerer eleverne for Konstantin og for den mission, de skal ud på. Lyt en gang her til, hvordan den indledende historie lyder. År 306 efter Kristus overtager Konstantin herredømme som kejser i det romerske rige. Konstantin hører snart derefter, at hans mor Helena har fået kontakt til nogle kristne. Hun vælger at omvende sig til den kristne tro. Det sker samtidig med, at Konstantins hærfører bliver dræbt, og rygtet siger, at det er kristne, der har gjort det. Konstantin overvejer, om kristendommen simpelthen skal forbydes helt, og de kristne tages til fange. Men først lover han sig selv, for sin mors skyld, at han vil sende grupper af spioner ud, som grundigt skal undersøge kristendommen. Og så frem spionerne ender med at erklære den for en falsk og fredstruende religion, så vil Konstantin prøve at overbevise sin mor om, at hun skal afbryde forbindelsen til de kristne. Det er nu konfirmanderne, der er kejser Konstantins spioner. De bliver sendt ud på missioner og ekspeditioner, hvor de opdager forskellige og vigtige sider af kristendommen, før at de til allersidst skal aflægge endelig rapport til kejseren. Jeg gennemgik over flere uger det materiale, som jeg har brugt igennem flere år. Det tager nemlig tid at lave det om til missioner og ekspeditioner. Det tager tid at pille et eksisterende materiale fra hinanden og bygge det sammen igen i en ny form. Efter jeg havde gennemgået materialet, fandt jeg ud af, at det kunne samles i 6 missioner. Mission 1 handler om Bibelen.
Det er typisk det første emne, jeg tager op, når jeg underviser konfirmander. De skal lære, hvad Bibelen er, og de skal lære at finde rundt i den. Her gælder det så om at finde en måde at knytte læring om Bibelen til historien om kejser Konstantin. Det gør jeg på den måde, at jeg fortæller eleverne, at Konstantin jo lever mange år efter Jesus, og han vil gerne lære noget om denne Jesus. Men hvordan? Han må som det første søge til de skriftlige kilder, som beretter om Jesus, nemlig Bibelen. På denne måde knyttes læring om Bibelen til historien om Konstantin. Og det er klart, at denne mission om Bibelen slutter med, at eleverne i deres klaner skal fortælle Konstantin, hvad det så er, de har lært om Bibelen. Mission 2 handler om de første sider i Bibelen. Denne mission kalder jeg for meningen med livet, og den består af undervisning og ekspeditioner, der handler om skabelsen, om at være skabt i Guds billede, og om de befalinger, Gud allerede ved skabelsen giver menneskene. Mission 3 handler om, at vi mennesker kan have fællesskab med Gud, og at det sker på en bestemt måde. Denne mission har derfor titlen Fællesskab med Gud, og den består særligt af undervisning i pagtsteologi. Altså, den handler om, at Gud har valgt at relatere til os mennesker på en bestemt måde, nemlig igennem indgåelse af pagter. Og pagter, ja, dem bliver man jo en del af på en bestemt måde. Man bevarer pagten på en bestemt måde. Man kommunikerer med sin pagtpartner på en bestemt måde, og så videre. Så her i den her mission om pagter, der giver det god mening at behandle emner som dåb, nadver og bøn. Og naturligvis også de 10 bud, som jo er udtryk for pagtens grænser og regler. Det er i øvrigt i løbet af denne mission, at vores konfirmandlejr ligger. Det vender vi tilbage til om lidt. Mission 4 handler om, at Gud fra evighed har haft en frelsesplan. Missionen handler ikke om julen, det vil sige, at jeg venter til næste mission med at introducere Jesu fødsel. I stedet fokuserer mission 4 på overskriften Frelsesplanen, på hvordan Gud fra evighed og op igennem verdenshistorien har haft en frelsesplan. Det tema gør det naturligt at komme ind på syndefaldet og arvesynden, og jeg kommer også ind på den svære øvelse, det er at finde ud af, om noget er ondt eller ikke ondt. Det er også her i mission 4, at jeg giver en lyngennemgang af det gamle testamente. Mest interessant i mission 4 er uden tvivl, at historien bevæger sig. Historien om kejser Konstantin når i mission 4 frem til det tidspunkt, hvor Konstantin indkalder til Nikæa-koncilet. Så det giver anledning til at tale om, at Gud er treenig, og det giver anledning til at kigge på den nikænske trosbekendelse. Og det betyder naturligvis, at når vi i denne mission 4 fokuserer på emnet frelsesplan, så er det den treenige Guds frelsesplan, vi kigger på. Mission 5 handler om Jesus. Missionen lige før mission 4 har titlen Frelsesplan, og mission 5 har titlen Frelseren. Så det handler naturligvis om Jesus, og vi begynder med julen. Vi kigger på, hvorfor Gud blev menneske, hvorfor det varede så længe, før det blev jul. Og dernæst så er der undervisning og opgaver om Jesu lignelser, og endelig er der naturligvis fokus på det afgørende spørgsmål, hvorfor måtte Jesus dø? Da jeg skrev det gamificerede materiale, besluttede jeg mig for at dele historien og missionerne i 2 dele. Første del er mission 1-5, og derefter følger en lidt anderledes mission 6. Naturligvis følger historien også med. Den ændrer sig nemlig drastisk her. Mission 5 slutter med, at spionklanerne aflægger endelig rapport til Konstantin, og da han jo selv i mellemtiden er blevet kristen, går det hele godt. Og dermed er der gjort klar til den 6. mission. Den 6. mission handler om, at nu hvor Konstantin er blevet kristen, er han interesseret i at bygge nye kirker og plante nye menigheder. Så han sender nu sine spionklaner ud på en ny opgave. De skal rejse til byen Konstantinopel for at hjælpe de kristne der med at bygge nye kirker. Så mission 6 handler altså om, hvordan livet så er i en kirke.
Det handler om, hvilke typer mennesker, der kommer i en kirke. Det handler om kirkens liv. Det handler om diakoni, om dåb, om konfirmation, om begravelse osv. Særligt i mission 6 er også, at undervisningsform er en anden. Her har jeg valgt den såkaldte storyline-pædagogik. Det er en metode til undervisning, som igennem en slags rollespil sætter eleverne i gang med selv at undersøge og bygge ting. Her har jeg hentet rigtig meget inspiration fra det danske projekt storylineiKirken.dk. En naturlig del af de fleste konfirmandhold er, at vi skal på lejr. Vi skal afsted på konfirmandlejr, og jeg synes, at gamificeringen også skal med derud, ud på lejren. Og derfor så befinder konfirmandlejren sig midt i en af missionerne, helt konkret mission 2. Og her gælder det naturligvis om at finde på opgaver og projekter, som kan fylde det meste af en lejr. En af de ting, jeg fandt på, er, at eleverne om søndagen skal afholde en gudstjeneste, sådan som den kunne have set ud i år 312. Der findes en del materialer, der fortæller om gudstjenesterne på det tidspunkt. Så vi holder simpelthen en gudstjeneste i 3 dele, og sender ved afslutningen af det andet led alle eventuelt udøbte ud af kirken, ganske som man gjorde dengang. Egentlig kunne jeg godt have valgt at digitalisere hele mit forløb. Det ligger naturligt til mig at oprette interaktive hjemmesider og bruge de såkaldte learning management systemer. Men ret tidligt fravalgte jeg at gøre det. Jeg vil gerne gøre undervisningen så tilpas analog som muligt. Dog har jeg fastholdt 2 ting, som er med til alligevel at digitalisere forløbet. For det første har jeg al min undervisning lavet som PowerPoint. Der er slides til hver eneste undervisningstime, og alle præsentationer af opgaver og sideekspeditioner er også i disse slides, så konfirmanderne ser dem på skærmen. Den anden ting, jeg har fastholdt, er brugen af GPS-skattejagt. Jeg anvender appen ActionBound, som jeg er rigtig glad for. Du kan se mere om appen og om digitalisering i videoen Digitaliseret og appstyret. Men jeg vil i hvert fald nævne her, at det er ved hjælp af denne app, at jeg laver mine boss fights. Hver gang det er tid til boss fight i løbet af de 6 missioner, så foregår halvdelen af boss fighten på elevernes mobiltelefoner i appen ActionBound. Her på hjemmesiden kan du se, læse og downloade en del skriftlige materialer. Du kan downloade skabeloner til årsplaner. Du kan se en forkortet udgave af årsplanen til min egen mission Konstantin. Du kan downloade og selv udfylde skemaer til missioner og ekspeditioner. Du kan ikke downloade hele mit komplette materiale til mission Konstantin, fordi materialet indeholder copyrightede ting. Og det er da også langt vigtigere, at du selv kommer i gang med at gamificere dit eget materiale. Du kan downloade eksempler på ting. Du kan downloade de 3 videoer, som jeg bruger i mit materiale. Men hele det komplette materiale, det skal du selvfølgelig selv i gang med at gamificere. Så jeg vil ønske dig rigtig god fornøjelse, og tak fordi du kiggede med.